Det er min første udstilling, så det har jeg aldrig nogensinde prøvet før. Jamen altså, det er jo min interesse, jeg kombinerer med mit arbejde. Altså, så kan man jo ikke forlange mere. Altså, det er jo ønskejobbet at komme til at arbejde med det, der interesserer en, og det er jo det, jeg altid gerne har villet. Jeg er Asperger-autist, men et mere velfungerende end, men altså, jeg har de autistiske træk, som alle autister, med stress og under tidspres og stress. Det er ikke lige min kop te, hvis så skal jeg alt for mange ting på samme tid. Men altså, jeg prøver at trods, at jeg har en anden vilje. Jeg vil ikke lægge under for det. Museets leder og også en af de ansatte her. Så det er dem, der har hjulpet mig. Det er de to, der primært har hjulpet mig med udstillingen. Fordi som sagt, jeg er jo ikke uddannet inden for det. Jamen det er jo, hvordan man opbygger en udstilling, sætter den op. Det har som sagt, så de har hjulpet med at finde billeder, genstande og lave dukken der, hvordan den skulle se ud. Og ja, de har hjulpet med sådan de praktiske ting. Og at det så blev lidt af bagveje 20 år senere, end jeg egentlig havde planlagt. Men da jeg jo ikke har nogen universitetsuddannelse, som man skal have for at være museumsmand. Men altså, Vasak har jo skaffet mig ind her. Jeg har selv så researchet selve, og så har jeg selv skrevet teksten, som blandt andet hænger her, så man kan læse hele historien om Peter Axelsens liv og levned. Altså et par måneder har det taget, men der ligger jo en masse forarbejde der. Selve finde alt det historien om Axelsen og hans liv, det er jo noget, der er inden for et halvt år, et år i hvert fald, at finde af hele materialet, og så skrive det og sætte det sammen, og så begynder så at kunne lave en udstilling ud for det. Jeg måtte skære ned i materialet. Altså, jeg kunne faktisk have skrevet dobbelt så meget om ham, fordi hans nevø har skrevet nogle meget, meget fine erindringer om direktør Axelsen, eller onkel Axelsen, som han kaldte ham. Fordi at det var faktisk nevøens store forbillede. Det var faktisk, og han har skrevet nogle meget fine erindringer, som er nede og finde nede på arkivet, Slagelse Lokalarkiv. Så derfor har vi en meget god beskrivelse af, hvem manden Peter Christian Axelsen var, og hvordan han både professionelt og privat var som person. For uden den, der havde jeg jo ikke kunne lave noget. Vi er jo nødt til at vide noget om manden. Det er jo en person, som er død for næsten 70 år siden. Men firmaet har eksisteret op til nyere tid. Så det er stadig ved Axelsen og Thomsen, det er der stadig en hel del fra 50 og op efter, der godt kan huske.